Her vil jeg vise dig, hvordan du arbejder med at lave indhold til selve undervisningsforløbet. Heroppe der er der forskellige muligheder. Man kan indsætte en tekst som indledning til opgaven. Man kan arbejde med direkte links til de undervisningsmaterialer, som vi har indkøbt, eller andre link på nettet. I kender opgavefunktionen fra startskolen nu, hvor eleverne afleverer deres afleveringsmappe. Så er der evaluering, som går på både lærer- og elevevaluering, kun lærere eller kun elever. Og så kan jeg hente filer direkte fra mit drev. Jeg er her inde under et delforløb omkring H.C. Andersen, og hvis jeg skriver her en lille tekst, så kunne det godt være en indledning til, hvem er H.C. Andersen. Og det gemmer jeg så. Det kan også være, at de skal have et direkte link, som er lavet med en overskrift. Der er lige, hvad skal de gøre? De skal læse en fagtekst, og fagteksten den er hentet fra Dansk Gyldendal. Så ser jeg igennem. Så kommer der til at ligge her et direkte link til eleverne. Derudover så kan jeg lave opgaven, som jeg nævnte før, med en titel, en beskrivelse og sætter en dato for, hvornår opgaven den skal afleveres. Den kommer til at ligge i elevernes afleveringsmappe under klassen, som I kender fra Google Drive. Evalueringsdelen, den kræver, at jeg har opsat nogle læringsmål, så det viser jeg lige om lidt. Og filer, der kan jeg vælge filer, og så går jeg direkte i mit drev og henter derfra. Her der kan I så se, så ligger der en opgave, og den laver en kopi af det, jeg har liggende i mit drev, så jeg kan godt som lærer have min egen mappe med dokumenter, og så lægger jeg det herover, så bliver det en kopi til eleverne. Mit forløb, det er nu åbent. Det kunne også godt være, at det var usynligt for eleverne, og det kunne også være, at hvis jeg gjorde det synligt her, altså var der nogle ting, som ikke var synlige for dem endnu, men der blev åbnet op senere hen. Her der er evalueringen, som går på, i dette tilfælde på hele eventyret. Jeg kunne også lave delevalueringer på de enkelte forløb. Her der kan jeg vælge at sige, at det er både lærer og elev, der skal evaluere. Er det kun lærer, er det kun eleven. Hvis jeg vælger kun eleven, så er det på elevmålene, og jeg kan pinde ud, hvilke at evalueringerne de skal tage stilling til. Og trykker gem.